Har du gæld eller udsigt til, at din økonomi ikke hænger sammen? Ved Selvhjælp Randers Økonomi og Gældsrådgivning er vi klar til at hjælpe dig. Ganske gratis. Har du mistet jobbet eller har svært ved at få pengene til at række? Er du blevet syg, flyttet hjemmefra, skilt eller noget helt andet? Er du ung, ældre eller midt imellem og bor i Randers Kommune? Vi hjælper dig med at finde ro på økonomien og finde en vej videre. Hos os får du hjælp til det økonomiske overblik og at finde handlemuligheder. Vi kan hjælpe med budget, kontakt til Gældsstyrelsen og skat. Vi kan hjælpe dig med et gældsoverblik og kontakt med kreditorer. Vi kan også hjælpe med gældssanering eller aftaler med kreditorer. Vi er et hold af frivillige rådgivere med relevant uddannelse og erfaring. Du får gratis, fortrolig og uvildig rådgivning. Kontakt os på telefon eller sms 60 51 87 54. Vi er klar til at hjælpe dig.